og velkommen til Resas. Først og fremmest vil jeg gerne takke dig for den interesse, du viser i vores virksomhed. Og så kunne jeg godt tænke dig at fortælle mig lidt af jer om, hvordan vi arbejder hos os. Vi har over 30 års erfaring med at handle tæpper, alt inden for orientalske til maskinvævede tæpper. Nogle af nøgleordene i vores virksomhed, det er, at vi altid har en kæmpe stor passion for at gøre tingene ordentligt, og vi går op i, at kvaliteten altid holder. Resas er grundlagt i 1992, så det betyder, at vi i dag har over 30 års erfaring med at handle med tæpper. Det har så udviklet sig til, at vi også i dag meget stolt kan kalde os Nordens største grossist af orientalske tæpper. Vores sortiment det dækker alt både fra maskinvævet til moderne designtæpper, men vi har altså også et kæmpestort udvalg af orientalske tæpper, både fra kælem til vintage, og ja, du kan næsten finde alt her hos os i vores sortiment. Når du køber et tæppe hos os, så kan du også nøjes med kun at bestille et af gangen. Dertil så kan vi håndtere hele logistikdelen, da vi her for vores lager i Odense, Danmark, sørger for hurtig levering i resten af landet. Derudover så tilbyder vi også dropshipping og andre fleksible løsninger, fordi vi rigtig gerne vil imødekomme dine behov. Dertil så har vi også mulighed for at lave tæpper på specialmål, og det vil altså sige, at vi står for hele processen, hvor tæppet bliver leveret i Indien, indtil at det lander her hos os, og til sidst rører ud til dig eller din kunde. En af de allervigtigste værdier i vores virksomhed, det er, at kvaliteten altid skal være i orden. Det sikrer vi simpelthen ved, at vi nøje udvælger de materialer, som anvendes i vores tæpper, men dertil så bliver vores samarbejdspartnere, altså væverne, de små håndværkere, der sidder og knytter vores tæpper, de bliver også nøje udvalgt. På den måde, der sikrer vi altså, at vi altid har et tæppe, der lever op til den kvalitetsstandard, vi har, men også at detaljerne altid er i orden, og at holdbarheden er robust i tæppet. Noget af det, som vi er ekstra stolte af her hos Resas, det er, at vi er Label Step certificeret. Det betyder altså, at vi tager et ansvar både miljømæssigt, men også socialt. Vi arbejder med CSR på den måde, at vi sørger for, at vores vævere har ordentlige arbejdsvilkår. Det gør vi blandt andet ved, at vi sørger for, at der er faciliteret ordentlige miljøer for dem, rent vand, ingen børnearbejde, de får deres pauser, og alt det, som jo er en menneskerettighed, og det vil vi rigtig gerne støtte op om. Det betyder altså, at vi hele vejen igennem vores forsyningskæde sørger for at tage et socialt ansvar, både for menneskerne, men også for miljøet. Som Resas Trade Partner, der får du altså rigtig mange fordele. Blandt andet så får du adgang til vores eksklusive B2B webshop. Dertil så har vi kataloger og andet content, som du altid kan få adgang til at bruge i din virksomhed. Dertil så tilbyder vi skræddersyet service, både inden for salg og marketing. Og det vil altså sige, at uanset hvilket aspekt, så er vi altid klar til at hjælpe dig. Vores store mål, det er altså at lave en succes sammen med dig, og derfor så glæder vi os til et langvarigt samarbejde. Så der er ikke rigtig andet for nu, end bare at sige tusind tak, fordi du har set med, og du vil lære os bedre at kende.